Der vil jo komme nogle effektiviseringer med det her forbedringsarbejde. De her effektiviseringer, er det ikke bare et nyt kontrolregime til at få folk til at løbe hurtigere her i psykiatrien? Nej, det er det ikke. Vi skal godt nok finde noget spild, men det spild, vi finder, det er faktisk noget, som vi vil bruge til at lave mere patientarbejde. Så jo mere spild, vi finder, jo mere og kan fjerne det, jo mere kan vi få tid til at tage os af patienterne. Det er sådan set det, det går ud på. Så de eventuelle effektiviseringer, der vil komme, det vil være nogen, der så kommer patienten til gode? Yes, de skal bruges til forbedring af kvaliteten.